over i vestlige side af sengen der. Det er ganske udmærket stil lige der. Okay. Okay.
Thank you.
er vi. Yeah, yeah, yeah.
Fik du fat ind til? Ja. Hvad så, Egon?
Jamen, jeg skulle som så vanligt over, og så kom jeg ikke over som så vanligt, så jeg ser lidt fodbold. Har du fundet noget godt noget derovre, Klaus? Ej, det er sådan noget, som I også kæmper med, tror jeg. Sådan noget stig, hister, hister, og så sving, hister, pist. Den ser døende ud, Tim. Ja, desværre. Den er skidt. Thank you.
der kommer jeg ikke over, Chris. Og må du lige dreje lige så langsomt her, eller en eller omgang mere. Kommer du over der? Ja. Nå, det er. Jeg tror du vil. Thank you.
Jeg vil sige tak for jagten, Claus. Jeg skal vil tidligere seng. Jeg har en lang dag i morgen.